Kender du vandet? Jeg vil lige være sikker på det. Så er det vand rundt om. Ja, og så er det... Hvad var det mere? Ild, der skal tænde det, og så blomsten ovenpå. Og staven direkte igennem. Og så åbner det rigtigt. Ja. Må jeg låne din stav? Eller dig? Jeg skal låne dig. Du må da gerne låne min stav. Jeg skal låne dig. Aspirant. Hvor har vi vand? Det er nede på det. Det kommer og står på nede. Det kunne I bare ikke have hentet, mens hun var på toilet. I er da kraftedeme. Ej, mand. Vandet kommer nu. Waterboy! Kom så med den suppe der. Af Stratos' reneste vand. Det er dejligt så. Ja, du lader bare som om du hælder rundt om. Aspirant, det kan du vel lov til. Du skal hælde vand rundt om hovedet. Rundt om hovedet. Blomst. Hvem har blomst? Du må gerne komme og lægge den. Læg den på ulvens hoved. Hvad er det for en jødeaksang? Det er min. Jeg skal ikke bruge gryden der. Det er ikke min skyld, Aspirant. Nu er din hånd lige så sort som du er. Hvem er ikke i skild? Kun dig. Og dig. Og dig må jeg godt lide. Ja, dig, kom frem. Ja, faktisk. Jeg skal lave en portal lige her. Jeg skal bruge dig. Du skal stille dig her. Når ritualet er over, så skal du smage din stav lige gennem hovedet. Jeg skal ikke gøre det rigtigt. Når du så smadrer hul, så er der kommer portaler, så er I alle sammen skynde jer igennem. Må jeg ikke vide, hvor lang tid den vil holde? Okay. Når jeg siger til, at du laver... Så lille CH. Lige der. Lige på blomsten. Aspirant! Hvad med fruen? Skal vi ikke have den mere? Du skal bruge din hjælp. Du skal over på den anden side. Ikke røre i vandet. Du stiller dig der, og du knæl. Jeg vil gerne have jer alle sammen hjælpe lidt. Hvordan? Eventuelt knæl og bede til mig. Det ved jeg ikke, hvordan I vil hjælpe. I må også gerne stå op. Jeg er ikke bestemt. I alle sammen fokuserer på hovedet. Slå. De ligger rundt omkring der plan. Du brokker dig for mig. Jeg er i gang med at redde dit liv, og du snakker mør. Jeg har altså ikke en særlig god øre. Du gentager efter mig. Ja. Aspirant. Aspirant. Dolia Metze. Dolia Metze. Du er ikke særlig godt til det. Du skal sige det ordentligt. Dolia Etze. Dolia Etze. Gomarkini. Gomarkini. Fald ned. Dolia Metze. Dolia Metze. Vi skal alle sammen begynde at bede, begynde at tænke, begynde at fokusere på hovedet. Lige ved. Ild begynder at opstå rundt omkring af hovedet, og det begynder stille at rykke ild i det. Nu er der ild i hovedet. Nu skal det lige have fat. Træd tilbage. Alle sammen træd tilbage for fanden en eksplosion, må I snakke om. Nej, nu. En stor portal begynder, stor revne kommer op, og den udvider sig stille og roligt. Der var ikke nogen test. Med planvogteren igennem. Hvorfor slipper vi en død krop med igen? Spilstop!